er Ingrid. Jeg bor til daglig i nærheden af Løgum Kloster sammen med min mand. Vi har 2 store drenge, som ikke bor hjemme mere, så vi nyder stilheden og freden, efter ungerne er fløjet fra redden. Jeg arbejder til daglig lige nu som hjælpelærer på en lille filialskole i Bredebro, hvor jeg samtidig tager nogle vikartimer, når der er behov for det. Jeg har arbejdet i Løgum Kloster, hvor jeg har været hjælpelærer i en 6. klasse, hvor jeg har hjulpet den lærer, som har været på tyskundervisning, det vil sige, at jeg har kun undervist i tysk, og derudover så har jeg haft nogle timer på biblioteket, og jeg har været ansat som mini-flexjobber, det vil sige, at jeg har visiteret til flexjob på grund af meget dårlig ryg, 2 diskoprolapser, som har lagt mig ned et par gange. Så jeg bøvler lidt med ryggen og det. I min fritid så bruger jeg meget tid på at hygge om mine hækletøser, som vi kalder os. Vi er en gruppe på en 5-7 kvinder. Lige fra, jeg tror den yngste hun er en par 20, og så jeg eller ældre damer, som mødes, når vi har tid og lyst og energi, og svinger hæklenålen og udveksler erfaringer og alt muligt mærkeligt. Derudover så kan jeg godt lide at læse en rigtig god bog, og det er lige fra en god gammel krimi til en god spændingsroman. Så det favner meget, meget bredt. Det var sådan lidt om mig. Hej.